Jeg vil godt lige give dig en vinkel på, hvordan man får skabt god ledelse. God ledelse, det centrerer sig selvfølgelig omkring dig som leder. Derfor så putter vi dig ind i centrum af sådan en model, som den vi har her. Rundt omkring dig, der er en del interessenter, som alle sammen har nogle forventninger til dig. En af de interessenter, det er dig selv. Og det er din egen ledelsesvision. Altså din egen vinkel på, hvad du mener, der er god ledelse. Den er ekstremt vigtig at leve op til. For ellers så har man ikke sig selv med i det, og så bliver det ren facade. En anden interessant er den virksomhed, du er ansat i. Den har også nogle forventninger til dig. Det kan være manifestere i din chef, din direktør eller din bestyrelse for den sags skyld. De har alle sammen helt sikkert en idé om, hvad de mener, der er god ledelse. Sidst men ikke mindst, så er der nogle medarbejdere. De har også en idé om, hvad der er god ledelse. Det kan være, at de har været ansat i en anden virksomhed under en anden chef, som leverer noget, de mener minder om god ledelse. Summa summarum. Der er en masse forventninger til dig. Til den gode ledelse, den opstår jo så der, hvor der er et match mellem de forventninger, der er til dig, og det du så i øvrigt leverer i dagligdagen. Gennem din adfærd, og i bund og grund gennem dine resultater. Det er jo ret simpelt at sætte op på en model som den her. Det er noget sværere at få det til at ske i dagligdagen. Alene det for at afdække det her krydsfelt af forventninger kan være lidt af en øvelse. For slet ikke at snakke om, det er at få forventningsafstemt alle de her forventninger op imod ens interessenter. Det kan jeg hjælpe dig med. Det er vigtigt fundament at have på plads. For når man har det her på plads, så kan man påbegynde sin udviklingsrejse som leder. Det her ledertræning kommer ind i billedet, som i bund og grund handler om på den ene side at få justeret noget adfærd, og på den anden side få lagt nogle relevante ledelsesværktøjer i din værktøjskasse. Har du et ønske om at levere god ledelse i dagligdagen, så kontakt mig, så kan vi få en snak om dit lederskab. Jeg håber på at høre fra dig.